Hvad hedder du, og hvor gammel er du? Jeg er 7,5, og jeg hedder Mads. Og hvad klasse går du i? Fra 0. klasse B. Er der nogle gange nogle af børnene, der kalder dig noget andet end Mads? Jeg er maler. Okay. Hvor længe har du så gået i skole nu? Et år. Okay. Dengang I spillede Klods Hans, hvad spillede du så? Soldat. Okay. Om morgenen, når du skal i skole, er der så nogen, der følger dig, eller går du selv? Jeg kører. Okay. Hvad hedder dine lærere? Inger og Charlotte. Var det sjovt at gå i børnehave klasse B? Ja. Hvorfor var det det? Det ved jeg ikke. Okay. Hvad laver du, når I holder frikvarter? Spiller fodbold. Okay. Har du en bedste ven i klassen? Ja. Christian. Okay. Har du gået til noget i år? Fodbold. Hvad skal du lave i sommerferien? Jeg skal på Sardinien. Det lyder hyggeligt. Hvad er din... Nej, kan du så blive fra det der lige nu? Nu skubber du til kameraet, skat. Ja. Sådan. Det var godt, Albert. Ja. Nå. Hvad er din yndlingsfarve? Lilla. Og hvad er din livret? Fiskfille. Hvor bor du henne? Hos min mand, der var 6. Har du nogle søskende? Ja. En storbror og en lillebror. Og hvad hedder de? Nick og Emil. Kan du jeres telefonnummer? Nej. Hvor mange tænder har du tabt? Det ved jeg ikke. Har du tabt nogen? Ja. Må vi se? Ja, det ser godt ud. Nå, vil du fortælle en vittighed? Ja. Hvad skal det være for? Hver gang 2 tandkunder ud af anden, så ser den ene til den anden. Jeg tror, vi var omringet. Okay. Tak for hjælpen. Ja. Hej.